Goddag derhjemme. Rigtig hjertelig velkommen til lodtrækningen til det 28. mesterskab i DM i golf for badmintonspillere. 28 skarpe deltagere er med i år, så det kan jo ikke passe bedre. Og arrangementskomiteen har simpelthen minutiøst planlagt, at den her turnering selvfølgelig skulle blive uforglemmelig som alle andre. Men desværre så har vi glemt at tage vores bane. Personale til den planlagte banekursør i Ed. Nu får jeg lige beviset her. Det er ikke havl, der ligger på banen. Nej, det er hullet grins. Så vi har simpelthen måttet lave en feberredning her i slutningen af sidste uge. Og så har vi måttet flytte turneringen fra kursør. Desværre, den ligger smukt, men den lever ikke op til den standard, som vi gerne vil spille på. Så derfor så skal vi ned til Rønnede Golfklub. Ja. Rønnede Golfklub, det ligger syd for København, en naturperle ud over det sædvanlige, som alle godt kan glæde sig til. Er simpelthen håndplukket af ingen andre end Dr. Thyssen, som jeg har talt varmt om. Prøv lige en hilsen, jeg tager et medansvar for den dag. Nå, prøv det. Det er jo lidt ærgerligt, men sådan er det. Vi skal selvfølgelig nok sørge for, at der kommer noget information ud omkring Rønnede. Det heldigvis ligger meget tæt på motorvej, så det ligger faktisk ret ideelt, når vi skal tilbage til København om aftenen, som vi skal være en tro, og der vi kan sige, at vi har fået lov til at blive til kl. 24, fordi vi er et privat selskab, så behøver vi ikke at være ude kl. 23.00. Nå, det var en masse praktiske ting. Det er jo ikke derfor, I kigger med jer. Det er jo fordi, I skal have ved, hvem I skal spille sammen med, og som altid, så har vi jo altså en lodtrækning. Og den her flotte ATC-mappe, det er selvfølgelig der, hvor gruppe 1 de bedste spillere i. Og så den her gokkesok, eller jeg ved ikke, hvad det er. Der har vi så gruppe 2-spillerne liggende i. Og det foregår ganske som det plejer, som I ved. Jeg tager et tilfældigt navn hernede fra den ene, og så parer vi den med den anden. Og så får vi sådan en hurtig 14 giftige par op. Så lad os komme i gang. Jeg prøver at se, om jeg kan finde et eller andet hernede. Så første navn op fra gruppe 1 er en af vores comeback-spillere, Kim Levin, som så spiller sammen med over fra Sokken. Lad os se en gang her. En anden comeback-spiller, Jan Poulsen. Det lyder som et giftigt par. Ja. Ja. Poulsen, som er topper B-gruppen, og Levin, som ja. Han er jo giftig, det ved vi. Han topper. Han topper bare. Ja. Nå, videre til par nummer 2. Det var da utroligt så svært, det er at få fat i de der. Der er en anden. Det er en comeback-spiller mere. Mm-hmm. Der må have været mange afbud. Men det er vores jagtsponsor, ingen anden, Niels Mikkelsen, som er i indtrifred i handicap-indeks i år, kan jeg sige. Så jeg ved ikke, han må arbejde mindre. Der kan ikke være nogen anden forklaring. Og han spiller sammen med en mand, som der har sagt, er kendt, at hans storhedstid i det danske erhvervsliv, det er slut. Sten Fladberg nu har sat sig på en stor karriere inden for golf. Så Niels Mikkelsen, du skal mande op. Der er store forventninger fra Fladberg, som træner benhårdt. Benhårdt, som altid. Nå, par nummer 3. John Holmes, Jon Holst, er tilbage. Jeg kan faktisk ikke huske, om Jon spillede sidste år. Nej, jeg tror faktisk ikke, Jon. Jeg tror, at han har en comeback-spiller mere. Det er jo sådan, at vi spillede jo august sidste måned. Jo, det gjorde han sgu. Jon var med sidste år. Jo. Ja. Så han var ved at smelte som alle os andre over på Racertorp. Det skal vi nok sørge for i orden på fredag, selvfølgelig. Det bliver jo knap så hårdt. Og han spiller simpelthen sammen med Niels Henrik Eriksen, som har lavet et klubskift. Jeg ved ikke, hvor meget transfersummen har været, men han stiller i hvert fald op for, hvad var det, Valpsund i år. Ja. Klub, vi aldrig har hørt om. En klub, vi aldrig har hørt om. Endnu mere ukendt end Rønnede. Men det er i hvert fald et interessant makkerpar her. Nå, så kommer vores allesammens ejendomsmægler, Tommy. Og Tommy, ja, jeg ved ikke, det må gå godt i forretningen, for du har da fået forbedret dit handicap i forhold til sidste år, kan jeg sige. Så det er lidt godt fra, at du har fået spillet. Og det er jo en tidligere vinder, som skal sammen med sidste års vinder, hey. Jesper Larsen. Det er et giftigt par, det der, ja, hedder han. Ja. Spørgsmålet, om vi ikke skal videoen om. Ja. Vi holder den.
i Holland. Ja, det er lidt spændt på at se. Det er i hvert fald en af dem, som bookmakeren kommer til at have det på. Så vores gode ven Lars Petersen, som har skrevet, tak Lars, for en masse gode forslag til, hvor vi kunne afvikle turneringen. Vi fandt altså Rønnet, men tak for hjælpen, Lars. Skal vi se, men vi belønner dig med Tom Kjær. Tom Kjær, som... ja, hvad er det? Tom, han var med frem sidste år. Tom havde 29 point, både om forhånden og efterhånden. Ja, ja. Torben, som jo er en af dem, hvis ikke, jeg håber ikke, jeg fornærmer ham, men der er jo nogen, der har rundet et skarpt hjørne siden sidste år. Vaccineret for et par måneder. Så vi er vaccineret det hele, ja. Nå, gruppe 1, igen en tidligere vinder. Jesper Jensen, som ikke er tilbage, han var også med sidste år. Ja. Jensen var også med sidste år. Og han er travlt som bare pokker, jeg snakker med ham i dag. Han er travlt som bare pokker. Men han er glad, så han kommer optimistisk. Så Jesper Helde, det er simpelthen et klassisk par. Jeg tror faktisk, de har spillet sammen før. Ja, spillet med Benny sidste. Det er i hvert fald to vinder. To gange Jesper. Ja, vi ser så. Med den succes, som Jesper har i den her turnering, så kan det kun blive stort. Nå. Lad os se, hvad vi så finder frem. Åh nej. Det er også en af de der comeback-spillere der. Ja. Thomas Tror. Det er ikke den hedder. Cirka. Sådan cirka der. Ham, den store lime lemmedasker der. Ham skal vi nok få sat ned i 0,5 i handicap eller sådan noget. Han spiller sammen med Fins Bet. Det er godt nok... Er du tosset? Der bliver altså hugget igennem fra 10 der. Det kan jeg godt sige. Det er ikke noget med at spille sikkert der. Der bliver hjernet igennem fra 10. Begge to skal stå om håndledet. Ja, det bliver stort. Nå, så kommer der en comeback-spiller mere. Fifflejen over dem alle, hvor har vi savnet ham. Dresser er tilbage, Jesper Andresen. Og hvem er så den heldige? Hvem er så den heldige? Okay. Det er næsten. Det er næsten. Det er en gyser. Det helt store comeback, det er en international turnering igen. Stefan Meldgaard er tilbage. Velkommen til boks af Stefan. Tyvært. Danmark slog Sverige i hockey, men vi skal nok lige være med at tale mere om det. Nu har vi nævnt det. Men du spiller altså sammen med Jesper Andresen. Ja, så er vi i hvert fald over halvvejs, ikke, Jakob? Jo. Og så er vi nået frem til Sigurd. Michael Sigurd. Sigurd. Par nummer 9. Og Søgaard. Lad os se engang, hvem jeg kan finde frem til dig, min ven. Det er simpelthen sidste års vinder af parturneringen. Ikke? Var det ikke sådan? Kim Danielsen. Kim Danielsen, som er nede og prøvespille i morgen, eller over morgen Rønne. Onsdag er han Rønne. Så du skal bare ringe til Kim Danielsen, så kan jeg love for, så får du nogle gode tips. Ja. Det er seriøst. Der er nogen, der går op i at få fat i jakken her i 2021. Så. Nå. Så er det simpelthen, så er vi ude i pensionistafdelingen. Claus B., som er jo tidligere venner, og hvor var det 3,9? 3,9 handicap er vel op. Delme, det er skarpt. Det er lige overkant. Altså, ja. Så, det er et rent hilderød par. Hold da op, mand. Altså. Ja, så skal de gå og snakke om alle de andre medlemmer, hvor irriterende de er oppe i Hillerød der. Ikke? Så. Er det et giftigt par, det der? Ja. Velsammenspillet par. Jeg har slet ingen tvivl om. Og så kommer han simpelthen. Dr. Thyssen. Dr. Thyssen, som... Ja, han har jo altid en undskyldning, det ved I. Det er ryggen igen. Ja, så, ja, ja. Så hvem der end trækker op fra den blå sæk her. Man må gerne medbringe et korset, som man kan hjælpe Jakob. Benny, husk det. Benny, du skal have et korset med til Jakob. Det er godt, at Benny han er normalt kørende. Jakob, så skal du ikke gå. Benny har trukket mig igennem før. Det er meget fint. Så det bliver meget interessant, hvordan det kommer til at gå der med jer to. Nå ja, vi holder os til arrangementskomiteen. Nu må vi se, hvad jeg så kan finde til mig selv i den blå pose her. Ej, det var jo lige, hvad jeg håbede på. Peter Levald, manden, som der nu
snart emigrere til Italien. Ja, det er tæt på. Altså, det er desværre for at drikke vin og ikke for at spille golf. Men han spiller også mere golf nu. Peter, jeg glæder mig. Det bliver godt. Det bliver godt. 100%. Og så er vi simpelthen fremme ved, ved billen, du. Flemming Bille, som også var som er helt runner, fremme sidste år. Runner-up sidste år. Runner-up sidste år, ja. Ja, flot. Ja. Så jeg håber ikke, at du føler, at det er for stor pres at komme til mesterskaberne. Du skal spille simpelthen med vores allesammens vinmand, Sten Skovgaard. Sten, godt at se dig tilbage, også efter hvad jeg har været væk et år. Der er et par rigtig store comebacks. Og er der flere? Ja, der er lige en mere. Der var et til. Der er en mere. Ja. Jeg ved sikkert selv, hvem det var. Ja, simpelthen rektoren himself. Kierkegaard. Kierkegaard. Og så er spørgsmålet, hvem der skal have med pegepinden her til sidst. Det er Bo. Der er jo godt det er meget sjovt, for trække popseren ned. De spillede også sidste år. De spillede også sidste år, ja, okay. Flot. Nummer 10. Flot nummer 10, ja. Okay, men så er det jo i hvert fald en målsætning at prøve, om I kan komme i top 10. Det er så, hvor banen er lidt kortere i år. Ja, ja. Nå, det var en længere omgang, venner. Der følger skriftlig information senere. Og så glæder vi os alle. Starttiderne er de samme. Vi starter 7.30. Vi har grønstart. Sidste år måtte vi jo lave løbende start, fordi på grund af corona og covid-19. Men i år er det en grønstart, og så løbende start på eftermiddagen. Og ja, frokosten, det bliver sådan, det bliver ikke som vi er vant til med, at man bare kan gå op og tage fra en buffet. Det, vi har måttet forbestille noget mad, så det bliver en burger. Hvis der er nogen, der har et problem med det, så skriv gerne til os. Så skal vi prøve at se, om vi kan få det ændret. Men ellers, vi glæder os til at se jer alle sammen her på fredag i godt humør nede i skønne Rødlede. Og vel, ja.